Det skal være nemmere for danske skibe at forsvare sig imod pirater. Justitsministeren vil give alle rederier, der sejler i de piratfyldte farvande, tilladelse til at have bevæbnede vagter med ombord. Det her er et bolt-action-våben, det vil sige et enkeltskudsvåben, som kan bruges til præcisionsskydning. Christian Ranum Spor fra sikkerhedsfirmaet Eagle Shark demonstrerer noget af det udstyr, der nu får lettere adgang til dækket på danske fragtskibe. Det er justitsminister Morten Bødskov, der nu opruster over for piraterne. Vi har haft flere tilfælde af pirateri, og derfor så skal der gøres noget ved det. Og det skal være nemmere nu for rederierne at få vagter ombord. Brug af bevæbnede vagter kræver i dag en speciel tilladelse. Men med det nye forslag vil justitsministeren udstede en generel tilladelse til alle danske skibe. Det betyder, at bevæbnede vagter kan stige ombord omkring Suezkanalen, beskytte skibet, mens det sejler i Adenbugten, og så igen forlade skibet ved f.eks. Sri Lanka. Så har vi en pistol, som der kan være en mulighed at tage med. Christian Ranum Spor har flere års militær erfaring fra Frømandskorpset. Det er private vagter som ham, der kan benyttes, når danske skibe skal væbne sig mod pirater. De er farlige i den forstand, at de kan levere nogle skud. De har noget, der hedder en RPG, også almindeligt tale bazooka, som kan gøre stor skade på et skib. Så har de halvautomatiske våben, Kalashnikov. Skibsrederne er begejstrede for den lettere adgang til at få våben ombord. Det betyder helt klart, at vores besætninger nu kan sove roligt, også når vi sejler igennem piratfarvand. Politikerne har indtil nu ment, at våben alene var forbeholdt myndighederne. Der er jo heller ikke bevæbnede vagter i pengetransporter i Danmark. Nej, det er selvfølgelig rigtigt, men her har vi altså med farvand at gøre, som er temmelig problematiske, hvor der er rigtig mange trusler. I de seneste 5 år er 3 danske skibe blevet kapret af pirater.